Hej og velkommen til eller tilbage her til dagens pengetips. Hvor jeg har besøg af Aske fra TaxHelper til at tale omkring fradrag i enkeltmandsvirksomheder. Ja, og fradrag i enkeltmandsvirksomheder, det er jo i virkeligheden penge, du kan trække fra din indtægt, så du betaler mindre i skat. Og nogle af de fradrag, vi skal se på, det er de allermest gængse som internet, telefon, hjemmekontor osv. Og apropos skat og fradrag, så er det faktisk 11 milliarder kroner, der hvert år går tabt i uudnyttet fradrag blandt os danskere. Så hvis du er en af dem, der har penge til gode i skat, så sørg for at tjekke linket til TaxHelper herunder i videobeskrivelsen. Vi skal snakke omkring fradrag i enkeltmandsvirksomheder i dag, og et fradrag det er jo en reduktion i en skattepligtig indtægt, så der er et mindre beløb, man skal betale skat af. Men kan du ikke prøve at fortælle lidt mere, måske give et eksempel på, hvad fradrag det egentlig er? Jo, så i bund og grund, så fradrag en enkeltmandsvirksomhed er bare, at man har en udgift, som man trækker fra i sin indtægt, inden man betaler skat af det. Så hvis man tager et eksempel, hvor man har en indtægt, f.eks. fra en faktura, man har sendt på 10.000 kroner, så hvis du ikke har nogen udgifter i en virksomhed, så skal du så betale skat af 10.000 kroner. Mm. Men hvis du nu tager og køber en computer eller et eller andet udstyr for 5.000 kroner, så trækker du altså de 5.000 kroner fra din indtægt, inden du skal betale skat. Så betaler du så skat af 5.000 kroner mindre. Mm. Det er jo sådan i enkeltmandsvirksomheder, at der bliver man ikke beskattet af den løn, man faktisk trækker ud, men at det overskud, man har tilbage, efter man har taget sine indtægter, f.eks. de fakturer, man har sendt, og så trukket de udgifter, man har til ligesom at generere de her indtægter. Mm. Så hvis vi igen skal tage eksemplet med, at man har sendt fakturer for 10.000, og så har man haft måske 1.000 kroner i nogle softwareudgifter til sit bogføringsprogram eller et eller andet, så er der 9.000 kroner tilbage. Og de 9.000, hvis man gerne vil have dem ud i løn, så er det faktisk de 9.000, man bliver beskattet af, uanset om du tager 6.000 ud i løn, eller om du tager 9.000 ud i løn. Så det er faktisk dit overskud inden løn, du bliver beskattet af i din enkeltmandsvirksomhed. Så det påvirker egentlig ikke, hvor meget man tager ud i løn, hvor meget man skal betale i skat? Lige præcis. Det er bare, hvad du har af overskud, inden du tager din løn ud. Men det er jo ikke alting, ved jeg, i en enkeltmandsvirksomhed, der giver fradrag. Så hvad er det for nogle ting, man kan få fradrag for? Altså det der er det grundlæggende vigtigste parameter, det er, at for at udgiften at fradrag, du vil trække fra af din skat, så skal det være arbejdsrelateret. Mm. Så det vil sige, at det skal være noget, der er med til at sikre, at du får den indtægt, du har i din virksomhed. Det vil sige, at hvis du bare har købt et eller andet privat, så kan det altså ikke trækkes fra. Men det skal være arbejdsrelateret, for eksempel hvis du køber et bogføringsprogram og bruger det i din virksomhed, så er det selvfølgelig arbejdsrelateret. Og bogføringsprogrammer, det kommer vi også ind på senere i den her videoserie, hvad det er for noget. Men hvad så, hvis der er noget, man bruger både til arbejde og til privatbrug? Kan man så få fradrag for det? Der er flere eksempler, som er både lidt private og lidt erhvervsmæssige. Og i de tilfælde, så handler det om at vurdere, hvor meget er erhverv og hvor meget er privat. Ja. Så hvis du for eksempel har købt en computer, som du både arbejder på og som du også bruger privat, så kan du ikke trække hele udgiften fra. Fordi så vil det være sådan, at du skal se på, hvad er sådan et realistisk skøn af, hvor meget du bruger den privat versus arbejdsmæssigt. Mm. Hvis det nu er 50-50, som det jo måske vil være for mange, så er det så halvdelen af udgiften, du kan få fradrag for. Og det er sådan noget, man sørger for i sit bogføringsprogram og opdele den her? Ja, lige præcis. Det kan bogføringsprogrammet hjælpe med. Men der er også noget med, hvad hvis man, der er jo en maks grænse på, at du kan få det her med at du kan få fuldt fradrag. For eksempel, hvis jeg har været ude og købe en MacBook, der koster 17.000 kroner i butikken. Hvad kan jeg så få fuldt fradrag for den? Ja, du har nemlig ret i, at så snart man kommer over et vist beløb, så er udgiften så stor, at man siger, at den faktisk ikke kan trækkes fra i et år, men man i virkeligheden skal fordele den over flere år. Mm. Og det er det, der på bogføringssprog hedder, at man afskriver sin udgift. I tilfældet, hvor at man har en udgift for, hvis vi ser på i år, 2021, som er over 14.400 kroner, så skal man altså fordele udgiften over 4 år. Og det er altså vigtigt at sige, at de her 14.400, det er efter, at man kan trække moms fra. Så hvis du fx køber
en computer nede i butikken til 17.000, så kan det godt være, at efter du har trukket momsen fra, hvis du kan det, at du så kommer under den her grænse. Ja, så der skal man jo trække 20% fra, i hvert fald når man går den vej til 17.000. Det vil så sige, at den koster faktisk 13.600 kroner efter moms. Ja. Så den, der vil jeg faktisk kunne få fuldt fradrag for computeren, hvis den er kun til arbejde selvfølgelig. Ja. Og hvis den kostede over 14.400 kroner netto uden moms, så vil det så skulle afskrive med op til 25% om året. Lige præcis. Men der er også noget, der er et trick, at hvis du nu, man kan sige, at det her med fradrag, det er jo, du kan jo kun få fradrag, hvis du også har en indtægt. Så man skal også have ligesom en indtægt, man kan trække den her udgift fra. Ja, lige præcis. Så der er det trick, at i virkeligheden, så kan du vælge at afskrive med op til 25%. Mm. Det vil sige, at hvis du i et år ikke har nogen indtægt, eller i forvejen bare har flere udgifter, end du har indtægt, så kan du vælge at sætte din afskrivning til 0 i det år, og så bare fortsætte med at afskrive næste år. Mm. Og det er jo, hvis man sådan tager det helt overordnet, hvis man gerne vil forsøge at minimere sin skat, og maksimere det, der til overs til en selv, så er det vel målet, og i hvert fald ikke, altså forsøge at få ens udgifter til at nogenlunde ramme ens indtægter, hvis man kan det, eller i hvert fald ikke have flere udgifter, end du har indtægter. I hvert fald prøve at optimere sine udgifter på årlig basis, sådan så at, at man ikke betaler mere skat, end man skal. Ja. Altså selvfølgelig betale den skat, man skal, det er klart, men der er nogle ting, man kan rykke rundt på mellem år, for at sørge for, at man ikke betaler mere, end man bør. Kunne du eventuelt give sådan nogle overordnede råd til, hvordan, altså, hvordan kan man skatteoptimere, eller hvad skal man sådan være opmærksom på sådan helt generelt i forhold til det med fradrag og afskrivning og indtægter og udgifter? Hvis man skal komme med nogle generelle råd til at optimere sin skat i enkeltmandsvirksomheder, så kan man sige, at hvis man har en indtægt, så skal du betale skat. Mm. Så hvis du har sendt nogle fakturer og fået nogle penge ind, så kan du overveje, om der er nogle ting, der giver mening at købe med din virksomhed. Det skal igen, som vi snakker om før, være arbejdsrelateret, før det kan give fradraget. Men du kan i hvert fald overveje, om der er nogle køb, der er arbejdsrelateret, som du lige så godt kan få taget i det år, hvor du måske stod til at have et overskud. Så det er i hvert fald et råd, man kan gøre sig. Mm. Så i forhold til, hvad der giver fradrag, så vil vi snakke lidt om sådan noget som computer og sådan noget, men kan du nævne nogle eksempler på andre ting, der også giver fradrag i en enkeltmandsvirksomhed? Ja, nogle af de klassiske eksempler på, hvad der kan give fradrag, og som der også kan være spørgsmål til, fordi det nogle gange kan overlappe med ens private liv, det er sådan noget som telefonregninger og internetregninger osv. Og igen, det der er selvfølgelig relevant at sige, det er, at det skal være arbejdsrelateret, at du skal bruge internettet på dit arbejde, før du kan få fradraget. Mm. Men hvis du for eksempel arbejder hjemmefra, og bruger internettet selvfølgelig i den kapacitet til også at arbejde i, så kan du få et fradrag for internetudgiften. For det hele, eller igen, forholdsmæssigt i forhold til, hvor meget man bruger det, privat versus erhverv? Hvis du arbejder hjemmefra, så kan du få det fulde fradrag for din internetudgift. Dog kan du risikere, at hvis du også bruger det privat, at du faktisk skal beskatte dig selv af den udgift, som virksomheden har betalt for dig. Så der er der så et multimedie skat, du som privatperson så skal betale i stedet okay. for. Og det er faktisk det samme med mobil. Hvis du bruger den samme telefon til dit arbejde som til privat, så den telefonregning, du har hver måned, den kan virksomheden sådan set godt betale, fordi du bruger den til virksomheden. Mm. Men du kan så risikere, at der er en skat på privat, fordi du i virkeligheden har fået stillet et medarbejdergode til rådighed af virksomheden. Er der selv, eventuelt. Er der selv, kan man sige, ja. Så korrekt forstået, at du kan trække 100% af internet og telefoni fra i din virksomhed som en udgift og få fradrag for telefoni og internet i enkeltmandsvirksomhed, men så skal du så som privatperson, hvis du også bruger et privat, gå ind i din egen private overskudsårsopgørelse og så indberette det her under, hedder det multimedieskat. Ja. Er det så det beløb, man har betalt for det, man indberetter der? Det er en fast rate, som kører hver måned. Så du siger, uanset hvor meget man betaler for telefoni og internet, så er det bare det er altid det samme beløb? Ja, og i virkeligheden, så hvis du både betaler din telefonregning og din internetregning, så er det én beskatning. Så du kan faktisk, hvis du gør begge dele, så kan du optimere en lille smule på din egen skat. Okay, godt. Ja. Jeg er sådan noget med, jeg tænker også meget typisk, at folk spørger ind til sådan noget med mad.
Altså hvis man tager ud at spise eller bestiller takeaway, hvad kan man få fradrag for i den sammenhæng? Ja, så grundlæggende alt mad, som du køber til dig selv i virksomheden, kan du ikke få fradrag for. Det vil sige, hvis du køber takeaway bare til at sidde hjemme og arbejde, så kan man ikke få et fradrag. Jo. Desværre. Men hvis du køber det i forbindelse med, at du har en forretningsforbindelse, altså en kunde for eksempel, som du tager ud og spiser med, så er der et fradrag på 25% af udgiften, som du kan få for det. Så hvis middagen koster 1000 kroner, så kan du så få et fradrag for 250 kroner for den middag. Hvis man tager ud og spiser? Det er i alle relationer til, det kan også være, at du inviterer hjem og køber mad hjem til hjem. Det kan man sige, eksempel, lige i skrivende stund, der er det lidt svært at tage ud og spise. Så der ville det også gælde, hvis det nu var ikke kun til mig selv, men til forretningsforbindelser, så ville det godt kunne bestille takeaway til kontoret, eller hvor det nu er, og få fradrag for. Ja, og det gælder også gaver og blomster og alt, hvad man ellers har af udgifter, der hjælper dig til at skabe en forretning med en anden, altså en kunde eller en forbindelse. Okay, hvad med kollegaer? Kollegaer går ind under samme kategori, som hvis du gør det til dig selv. Okay. Så det er, der skal være en forretningsmæssig grund, kan man sige, en forretningsmæssig baggrund. Så det vil sige, en forretningsmæssig baggrund med folk, der ikke er i din virksomhed. Altså nogen, du kan enten få som kunde eller lave samarbejde med. Eller... Ja. Ja. Jeg skal lige dobbelttjekke det der med kollegaer. Man kan sige, man kan vel ikke rigtig have en kollega i sin egen virksomhed. Nå, det er selvfølgelig det. Så det er faktisk meget. Jeg ved faktisk ikke helt... Nej, okay. Men, eller kan man? Man kan jo... Hvad hvis det er et IS, interessant selskab? Er det ikke det samme regel? Okay, så det er sådan lidt, hvad jeg vil sige, der er mange meget specifikke situationer her. Så hvis du for eksempel har altså morgenmad og frokost og sådan nogle arrangementer, det kan man ikke få fradrag for, selv med ansatte. Men hvis du lidt sådan i samme kontekst, altså som med en potentiel kunde tager ud og spiser middag med dem i en arbejdskontekst, så kan du godt få det. Okay. Så det er et meget specifikke tilfælde. Ja. Nu vi snakker om mad og restauranter og så videre er lukket ned, så er der også rigtig mange, der laver hjemmekontor og sådan noget i her på tiden. Er det noget, man kan få fradrag for? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, og det er desværre et af de steder, hvor skat er meget restriktiv. I virkeligheden både privat og i enkeltmandsvirksomheds sammenhæng. Så for din enkeltmandsvirksomhed, der skal der gælde det, at arbejdsværelset eller hjemmekontoret ikke kan bruges privat. Det vil sige, at det ikke er et spørgsmål om, hvorvidt du indretter et eller andet værelse, og så ikke bruger det privat, men det må ikke kunne bruges privat. Så det vil sige, at det skal være meget specifikke tilfælde, som hvis du for eksempel tager et værelse og gør det til et musikstudie, som du indretter med store instrumenter og lydisolering eller sådan noget, så du ikke bare kan opholde dig i det. Men et helt normalt hjemmekontor, hvor du bare sætter et skrivebord ind, er lidt reoler og så videre, det vil ikke falde under det her tilfælde. Nå, for der kan man sige, at normalt altså kontorarbejde, som typisk kræver et bord og en computer, det vil nok gøre meget svært ikke at kunne bruge det privat, tænker jeg. Ja. Det er det. Ja. Det man kan sige med det er, at hvis du som virksomhed har brug for et skrivebord for at kunne operere, hvis ikke du har det, så når du med din enkeltmandsvirksomhed køber skrivebordet, så kan du få fradrag for det skrivebord. Okay. Fordi det er arbejdsrelateret, det skal du bruge til at arbejde på. Okay. Og hvis man så også, for at gå lidt tilbage til noget af det i starten, hvis man så både bruger det arbejdsmæssigt og privat, er det så igen, at man laver den her opdeling af, hvor meget man bruger det, også med skrivebord? I princippet, ja. Ja. Så hvis man også bruger det privat, okay. Ja, så skal man dele op. Okay. Ja. Ja. Så har vi været lidt rundt omkring, hvad der giver fradrag og så videre, men hvordan fungerer det så i praksis i en enkeltmandsvirksomhed med det her fradrag? Ja, så hvis du nu har sendt fakturer for 100.000 i løbet af året til dine kunder, så hvis du havde ingen udgifter, så måden, du bliver beskattet i en enkeltmandsvirksomhed, er, at skat så vil kigge på de 100.000, som er din indtægt, og så vil du blive beskattet baseret på det. I enkeltmandsvirksomheder er det jo personlig beskatning, så der vil, hvis du for eksempel som person har en skatteprocent på 40, så vil det så være 40%, der ryger i skat. Det man så gør, hvis man har en udgift, der kan trækkes fra,
det er, at man så siger, at hvis du har haft 100.000 i indtægter, og du så for eksempel har købt et skrivebord og de her ting, som vi har snakket om, så kommer man ned på 50.000, så vil det så være de resterende 50.000, du vil blive beskattet af, i stedet for de 100. For det er jo sådan i enkeltmandsvirksomheder, at du ikke bliver beskattet af den løn, du faktisk trækker ud, men du bliver beskattet af den løn, du kan trække ud, kan man sige. Ja. Så hvad der ligesom er tilbage, efter du har haft dine udgifter. Så det er altid for året differencen mellem indtægter og udgifter, der er grundlag for skatten? Ja. Og hvis man så bare har haft flere udgifter, end man har haft indtægter, det er ikke sådan, man får et fradrag for det? Eller... Jamen, så har du haft et underskud, ja, i din virksomhed, og så kan du potentielt set få et fradrag i din personlig indkomst, hvis du også har haft en personlig indkomst. Så hvis du bare har det private virksomhed, så vil der ikke være så meget, men du kan potentielt få et fradrag i din personlig indkomst, hvis du har et underskud. Og hvad for nogle rubrikker skal man så gå ind og indtaste de her forskellige ting i? Ja, så man kan jo indtaste det både på sin årsopgørelse, det vil sige i slutningen af året, når du har det endelige tal. Så det er rigtig vigtigt, at du går ind og indtaster dit overskud i rubrik 111. Og dit underskud i rubrik 112. Og er det på ens personlige årsopgørelse? Ja, lige præcis. Det er på din personlige selvangivelse, ja, okay, eller årsopgørelse. Og det skal man huske at gøre inden 1. juli. Så der har man en deadline, der hedder 1. juli. Okay. Man kan også løbende igennem året indtaste det på sin forskudsopgørelse. Så det vil sige, hvis man vil løbende sikre, at man betaler den rigtige skat i løbet af året, så man ikke for eksempel står med en større regning i marts-april, så kan man også betale det løbende ved at indrapportere på sin forskudsopgørelse. Okay. Og der skal man indrapportere sit overskud i rubrik 221 og sit underskud i rubrik 435, hvis man har sådan et. Jeg gætter på, at de fleste de bruger vel et bogføringsprogram til at dokumentere de her ting, og det er jo noget af det, vi skal se nærmere på i senere videoer. Men ellers kan du kort sige, hvad skal man, sådan, altså, hvad skal man gøre i forhold til de her, alle de her fradrag, udgifter og indtægter, man har i sin virksomhed? Ja, så det er rigtig vigtigt, at man holder et regnskab over dem. Sådan så, at man har dokumentationen for sine udgifter. Dels i forhold til, hvordan er du kommet frem til det overskud eller underskud, du har indsendt til skat. Men også sådan, så du har de faktiske kvitteringer eller regninger for de udgifter, du har haft. Fordi det er faktisk sådan, at hvis du ikke har dokumentationen, så hvis du bare har et bankudtog for eksempel, så er det ikke nok til, at du kan få fradraget, hvis nu skat laver et kontrol. Det gør de ikke så ofte, men det kan de gøre, så det vil jeg helt klart anbefale, at man har dokumentationen for. Er der noget med, hvor lang tid man skal opbevare den dokumentation? Man skal opbevare sit bogføringsmateriale, det vil sige både det regnskab, man har lavet, og de bilag, man har til det, f.eks. kvitteringer, i op til 5 år efter udløbet af et regnskabsår. Okay. Fordi det er den periode, skat kan komme tilbage og spørge om dine bilag. Okay. Perfekt. Så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi du har lyst til at medvirke her på kanalen i dag og gøre os alle sammen lidt klogere på fradrag i enkeltmands virksomhed. Husk at følge med her på kanalen, hvor vi i næste video med Aske også skal se nærmere på skats årsopgørelse 2020. Og der er nemlig flere ting, der har været specielle ved coronaåret 2020, og som også har en stor påvirkning på din årsopgørelse. Så der er nogle gode fradragstip at hente der. Det er der i hvert fald. Og hvis du måske sidder derude og tænker, om du har penge til gode i skat fra uudnyttet fradrag, så sørg for at trykke på linket herunder i videobeskrivelsen til TaxHelper, hvor de er så klar til at hjælpe dig med at få dine penge tilbage i skat.